Vloggen, så er vi nået til Tyskland. Vi er på Tyskland nu. Jeg tror, vi skal bare købe alt muligt slik og alt det der. Ja, mand. På toilettet? Ja. Okay, lad os gå på toilettet. Det er meget vigtigt. Vi ser bare Afghanistan. Vi ses til Rom. Så Vloggen, så er vi ude. Hvor er vi henne? Kan du fortælle lidt mere om det? Jeg tror, vi er nede i tæt på München. Klokken 2, vi er på Italien. Klokken 2, vi er på Italien. Fortæl dem. Det kan man godt mærke, at vi er på Italien nu, altså. Ja. Vi mangler ikke så meget i hvert fald. Wow. Vi er her lidt tæt på München. Vi er på vej hen mod Rom. Ja! Så Hey yo, we are back again. Back. Vi er i Rom. Der er også en pool. Det er så lækkert. Vi skal score mange damer, skal vi? Ja, Ja. Vi har lige handlet ind i hvert fald. ja, selvfølgelig. Vi skal vise os senere, hvordan det ser ud på vores fake hjem, så sådan noget. Ja. Så Vloggen, hvor er vi hen? Jo, vi er på Rom nu. Nede i Colosseum. Prøv at se det her. Hvad skal vi lave? Hvad tror du, vi skal lave her? Bare kigge rundt, tror jeg. Ja. Det bliver fedt der. Nej! Ikke det! Jamen, lad nu være med larm, jo, altså. Hold din kæft. Ja, han er alt for stærk. Jeg synes, det smager ud, jo, altså. Han skal forstå på sin egen værelse, jo. Han larmer ordentligt meget. Pierre, hold nu. What's up? Kan du fortælle dem, hvor vi er, bro? På stranden, eller på Ja. side, eller sådan her. Eller prøv at se, alle svømmer i baggrund. Det er Italien, det her. Udsigten der også, bro. Og så især ballet. Især balletter. Okay, så lige nu, der står vi... Hvor er det nu, det hedder, kirken her? Sankt Peterskirken. Sankt Peterskirken. Det er åbenbart en af de mest kendte katolske kirker. Og der er pisse mange mennesker. Og menneskerne er også flotte. Der findes faktisk mange blandt. Okay, jeg stopper. Hvor er vi hen i dag? Kan du lige fortælle lidt om det? Vi sidder i Vatikanstaden i Sankt Peterskirken på toppen af kuppelen. Du kan lige vise udsigten. Det er så højt. Det er højere end din... Jeg ved ikke hvad. Hold kæft, mand. Vi nyder udsigten her. Vi har... Vi nyder livet i Rom, mand. Vi nyder livet. Altså, jeg ved ikke, hvad du laver, hvis du sidder der i dit eget værelse og koger. Så jeg synes, du lige skal tage en tur til Rom en dag. Hold kæft, hvor er det smukt. Så var det mindst noget. What's up, bro? Vi har sidste dag på Rom, og lige nu vi spiser bare pizza med alle gutterne og alle shababsene. Hvad med pigerne? Ja, så ja. Jeg mener det. 100%. Jeg elsker Italien. Jeg elsker Italien. Italien det er det bedste. Vi kommer til at savne Italien. Jeg elsker alle dem, der ser med. Vi skåler for en rigtig, rigtig dejlig aften. Ja. Pierre, hold nu kæft nu!